I dag skal vi sejle fra Jegindø til Thisted. Og vejret er stille nu, så vi har lige et vindue, som man siger i de her tider, hvor vi kan komme til Thisted. Det begynder at blæse op, så vi skal afsted om et øjeblik. Mit skib er ladet med længsel på vej ud af havnen. Vi skal ombord på... Og skibet er ladet med minder. Sådan er livet jo. Okay. Tak. Jegindø havneudløb er relativt smalt, så skipper skal have fuld koncentration. Med ombord er skipper Erik Thygesen, Claus Ørntoft, Marie og Lars Heindal. Så det er også dokumenteret? Ja. Okay. Nå Lars, hvordan er det at være styrmand? Det er dejligt. Du var øje med den gamle købmandsgård. Og nu har vi så vinden akten på tværs bagbord. Det står ikke. Vi er på vej op gennem Næssund, det smalle stræde mellem Mors og Thy. Vi får et lille glimt af Næssundfærgen, den sidste klassiske Limfjordsfærge i træ. Ifølge Erik har vi nu 2 timers sejlads foran os, inden vi når til Thisted. Undervejs aflæses instrumenterne 83,6% og logbogen føres. Vi skal passere Vilsundbroen og herefter ind i Thistedbredning. Vejret er klar op på den sidste strækning, og solen titter til med frem. I havn i Thisted. Mange er nysgerrige, og de kan få lejlighed til at besøge skibene i de kommende dage, hvor lifeboats ligger til kaj i Thisted. Kan du komme